Velkommen til den her video. Som lovet vil jeg vise, hvordan jeg laver min version af et Texas-rig til fiskeri efter havørred med bullworm. Når jeg binder mit Texas-rig, så starter jeg med en enkelt krog i størrelse 1. En med modhager op af skaftet og en god kvalitet. Så bruger jeg en fletline omkring 0,30. Grunden til, at den skal være så kraftig, det er, at den har kontakt med ørens tænder. Så den bliver udsat for lidt mere end hovedlinen gør, hvis man bruger fletlinen der. Først så binder jeg i der med den knude, man nu er komfortabel med ved at bruge til sin fletline. Det kommer lidt an på, hvad det er for en. Så klipper jeg rigeligt af, til når jeg skal sætte min trækrog. Sådan der. Det er cirka den længde her, jeg vil have på tavsen. Så den lægger jeg lige en dobbelt og laver en løkke. Så tager jeg en trækrog i størrelse 10. Det er selvfølgelig lidt et temperamentsspørgsmål, men jeg synes, at størrelse 10 passer fint til bullworm og kroger godt. Linen igennem der. Og så skal krogen jo bare igennem løkken bagefter. Så er det klaret. Så kan man lige trimme den, så man ikke har de der alt for lange tavser. Når jeg skal binde min Texas-rig på mit forfang, bruger jeg et 3,5 grams lod og en 0,38. Det er selvfølgelig en smagssag. Hvor tyk fluorcarbon forfang man vil have. Så sætter jeg en perle på. Og så binder jeg forfanget på med en rappellerknude. Så kommer det til at se nogenlunde sådan derude. I den anden ende plejer jeg at sætte en svivel. Forfanget plejer jeg at lave 50-70 cm. Så er rækket færdig, og så er vi sådan set klar til at tage ud og fiske. Oj, oj, oj. Ja, der var den. Åh, der er god også. Der var en farve til, tror jeg. Den er sgu fin. Yes, sir. Det var så en hurtig gennemgang af, hvordan jeg binder mit Texas-rig til havørredfiskeri med bullworm, som er hammerende effektivt her i den kolde årstid. Så det er bare ude at få prøvet det. Tak fordi I så med.